Come over, det er rigtig fint. Så bare kigger i kameraet. Fordi der var nogle ting i min barndom, som jeg tror, jeg ikke rigtig fik fulgt op på. Nogle ting, som jeg synes var interessante. Et rum, jeg havde, som jeg mistede i min ungdom, og som jeg fik tilbage, da jeg blev billedkunstner. Ja, men der var jo nogle sådan helt konkrete ting, at blive professionel, kunne leve af det. Det var selvfølgelig målet og drømmen fra starten, men der var nogle opgaver, som ligesom gjorde det muligt. Og det var børsspillet, at jeg så ligesom tunnede ind der og var der i mit arbejde med man kan sige, magtens mennesker. Passede meget godt i overensstemmelse med den undersøgelse af min barndom, som jeg gerne vil videreføre. Og give mig et alternativ måske til den verden, jeg ikke passede ind i. Men alligevel kunne få lov at udforske de sider, som ja, om magt og afmagt. Og det var måske det rum, som jeg søgte at forstå. Det er modstand, som driver mig. Det, at man ikke kan, vil jeg gøre. Helt det var et bevidst valg at være i modvind, for at kunne mærke, at der var, kan man sige, at jeg selv var til stede. Det var jo lige præcis derfor, jeg valgte billedkunsten, at jeg mente, at det var et rum, hvor alt kunne lade sig gøre, men fandt ud af, at det kunne man ikke. Alt kunne ikke lade sig gøre. I hvert fald, hvis man ville tages alvorligt, så kunne alt ikke lade sig gøre. Det er jo nok den langsomhed, der ligger i arbejde med et udtryk, som ikke lader sig gøre. Altså, det gør man ikke færdigt på et øjeblik. At det tager altså måneder at lave et billede, gør, at der kommer så mange overvejelser i et billede, som bevæger sig videre i det næste billede og det næste billede. Et maleri er aldrig færdigt. Det bliver finansieret, det bliver stoppet. Og jeg kan huske, at jeg snakkede med en kollega, der sagde, at han gjorde det, at han kunne godt vende tilbage til et billede efter 10 år, så man videre på det. Og der synes jeg, at for mig er processen nok stoppet, men den egentlige psykiske proces vil fortsætte. Og det er også det, jeg vil sige nogle gange, at billederne er jo dybest set ikke malet for billedets egen skyld, for dets investeringsskyld, eller men måske i højeste grad for min egen undersøgelse af den virkelighed, som jeg startede med at sige, min barndom. Og det er lige meget, om det er dronning, eller om det er statsminister, eller hvem det er, jeg maler, så er det et eller andet sted en undersøgelse med selv i forhold til den verden, til de mennesker, til de embeder, til den kunstverden, til min familie, til hvem som helst. Den er jeg glad for og meget ny overfor, fordi at et værk, altså jo flere der kommer i dialog, jo flere svar der er på et billede, som jeg ikke nødvendigvis har sandhed på, slet ikke når det hænger i et offentligt rum, jo flere svar der vil være på det, jo mere interessant er det for mig. Inspirationen er måske at overvinde nogle sider af sig selv. Jeg havde ikke troet, at jeg skulle lave portrætter, derfor malede jeg Playmobiler. Det var dog et ansigt med en mund og et par øjne, så det var jo på en måde et portræt. Det, der inspirerer mig, er at gøre noget, som måske er gjort før, og at man med det, at det er gjort før, ikke kan gøre det igen, og så alligevel gøre det igen.